Hej, jeg er Camilla. Jeg er Julie. Og det her er... Ja! Det skal det ellers være. Ja, jeg går lige herhen. Så går du ind til dig med mig. Okay. Vi vil gerne sige lidt om hvordan... Jeg har det super. Okay, jeg har det også. Ja. Hej Jesper. Det er lige klar. Hun har en, der hedder Jesper. Nej, ja, han hedder Martin. Han det var bare lige det, vi havde i dag. Vi laver en video hver. Hvad for en dag skal vi lave den her? Hvad for en dag laver vi? Ej, den Ja, vi kan bare lige skrive en kommentar til det her. ja, og det skal helt ikke være dårligt. Nej. No hate. No hate. Og en som hej hej. Hej, hej.